Hvad så din fedt kub? Hvad fuck laver du her? Ender på en bus. Er du bare herude helt alene, eller hvad? Ja. Hvad, er han nedsvist? Ja, han ikke det? Altså, skal han ikke have en fucking test? Så skal han bare... Er du færdig, eller hvad? Ja! Er du sikker? Ja, ja! Er du færdig? Jeg hører dig! Ro på! Jeg tror, du er færdig. Hvor er de fucking betalt? Fucking røvhuller. What the fuck? Are you fucking serious? Oh! Okay. Nej! Yeah. I'm gonna go to...